Ædle budbringer! Kom frem! Jeg sætter dig ud for at bringe bud til Asterix og hans familie om at jeg vil melde krig for at min smukke kone og min smukke datter ikke skal blive bortført. Fordi det vil jeg ikke have. Okay, og så drager der budbringeren afsted i sin olderemaktive kørestol. Men han lader sig ligesom om. Jeg vil nu drage til det mægtige Horsens fra det kleine Esbjerg. Jeg har faktisk familie i Horsens. Jeg kommer for at... Jeg kommer for at bringe bud om den kommende Ragnarok. Så jeg må afsted. Jeg er den rigtige Melmand! Mel! Åh nej! Jeg har høfeber! Det er ikke godt for mig! Jeg er Asterix! Jeg vil voldtage jer alle! Nej! Helt galt! Du skal snakke for helvede! Det går jo helt galt! Nej! Nu stjæler jeg dit mel! Hvad er det du vil mig? Mig store Asterix! Asterix! Jeg har brug for din hjælp! Jeg er blevet sendt ud af den brugfulde vestmuldsvinde konge for at melde krig imod dit fædreland Horsens. Du må vise mig vej til jeres mægtige troldmand. Brus. Han hedder Idefix! Åh nej! Hvad gør jeg? Hvor kan jeg finde nogen at skyde? Lort! Så vi bliver nødt til at tage til Kloakken. Til Kloakken! Lort! Kloakken venter forude. Jeg kommer! Ja, der er... Ja, det er... Den anden kloakken! Kloakken venter! Så svømmer vi! Stadig! Jeg prøver. Kloakken er vel nok uhyggelig. Alle disse kreaturer. Afsted! Gennem kloakken! Lad os ikke droppe handling eller noget med lort. Shit, man! Fuck, man! Shit! Nej, hvor er jeg glad i dag! Nej,